fordi du kløede dig røven i dig, men okay. Nu! Jeg tror, den er altså lykke. Nej, den er ikke lykke. Nu! Hallo! Hvor lang tid gik det? Og vi klipper det bare. Ja, og det er fint. Nu! Nu! Hallo! Sådan. Det skal være flere. Nu! Den er lukket, tror jeg. Nu. Nu! Nej! Vi laver nu! Det er dumt. Nu! Nej, lad nu være! Nu! Nu! Hallo! Okay, det var sådan. Skal den bare... Fortsæt nu bare. Ej, helt ærligt. Nej, længere væk. Hvem skal mobbes? Det skal Katarina, så står vi og griner. Jo, Nej, det er sgu da ikke Katarina. jo, for hun ser anderledes ud end alle os andre. Den er brune, det er jo rimelig fedt. Ja, men de to er venner, søskende, et eller andet. Så der er det der mobbet. Ja, det er Sofie, der bliver mobbet. Amanda! Okay, vi skal... Skal vi ikke bare? Skal vi ikke lade som om vi spytter på hende? Nej. Jeg har spyttet på mig. Har du spyttet på mig? Nej. Nu mobber vi her altså. Okay, var det ikke det? Ja. Spark hende sådan lidt. Nej, Sofie. For helvede, mand. Hvad er vi? Ja, du sidder og siger over, og så lige pludselig begynder du at nøde. Jeg ved jo ikke hvad, mand. Det er den 5. week. Jamen, det var totalt dårligt. En gang til, Fia. Okay, så går vi. Gå. Det er sgu da unormalt, at der er sådan nogle ledige katte. Nej, det er ikke snak. Ja, men at der så er to. Sofie, hold din kæft. I må godt sidde og snakke lidt sammen. Okay. Det er for. Ingen mening. Ej, skål. Den er god. Se en af de. Bare nødt til det. Hvorfor filmer du så højt? Det er 3 meter over deres hoveder, Mads. Så, okay, så drikker du den, Katarina. Drik den. Og så rejs. Okay, det er bare mig, der ødelægger det, eller hvad? Begynd at gå. Så skal
skal være en lang... Okay. Det gjorde det bare ikke lige så langt, Trine. Okay, så skal I bare åbne armene. Prima donna girl, yeah. All I ever wanted was the world. I can't help that I need it all. The prima donna life, the rise and fall. You say that I'm kinda difficult, but it's always someone else's fault. Got you wrapped around my finger, babe. You can count on me to misbehave. A prima donna girl, would you do anything for me?